Nørreport station uddeler foldere, og der er 2 foldere, som vi uddeler. En hedder Muslimer for fred, og en hedder Muslimer for loyalitet. Og i de her foldere, der giver vi fra Ahmadiyya-menigheden, som er Danmarks muslimske menighed, klart udtryk for, at vi skal fordømme terror og fordømme radikalisering og arbejde for fred og kærlighed og sameksistens. Og samtidig skal vi være loyale over for det land, som vi bor i, hvilket i dette tilfælde er Danmark. Og det gør vi, fordi at den hellige profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fred være over ham, har sagt, at kærligheden til ens land er en del af ens tro. Så det er det, vi så og gør her. Hej. God weekend. Muslimer for fred. God weekend. Hej. God weekend.